I 1996 der havde min kone og jeg lyst til at tage ud til Afrika og finde et sted, hvor der virkelig var brug for hjælp. Og vi spurgte så for omkring i Nairobi, om der var nogen, der kendte et sted, hvor der var rigtig brug for hjælp. Og der var der så en, der sagde, at I skal tage til Garissa, for det er det eneste sted, som der endnu ikke er nogen, der er gået videre fra folkeskolen til en videregående uddannelse. Det her skoleprojekt, det handler mest om at løfte hele den her befolkning, som er i det her meget fattige område, ud af fattigdom. Og den strategi, som vi har lagt fra begyndelsen af, det var at bygge en skole, som så vil give en meget god standardundervisning. Fordi der var ikke andre skoler her i området, som kunne ligesom give børnene en ordentlig undervisning. Normalt så ville børnene droppe ud af 4. klasse, og så var det det. Så kom de aldrig videre dertil. The goal of this school is to try to uplift the standard of these people, keeping in mind that most of them are not learned. Yeah, the standard of the school is high compared to other schools, and this is because we try to assist the children individually. We don't assist the children as a group because their potential is different. So we assist them according to their level. We encourage them, and we also give them remedial teaching. Remedial teaching is teaching after classes. We also give them holiday teaching for the ones who are needy. And because of this interpersonal between the teacher and the child, has really made them improve. Altså skolen begynder tidligt her, det er 7:30 om morgenen, og så kører skolen faktisk hele dagen frem til 4 om eftermiddagen. Og under skoledagen, så er der først 11 en pause, hvor de får uji. Det er sådan en majsblanding, som ligesom er velling, og den giver utrolig meget energi. Det er sådan, at børnene de ofte kommer sultne her til skolen. Der er ikke ret mange, der får morgenmad, og ofte så skulle de gå meget langt til skole. Så det har gjort, at vi har besluttet, at de skal have noget mad, sådan at de får ny energi, og koncentrationsevnen den øges. Så til middag omkring 1, der får de så et måltid varm mad, og det er så majs og bønner, eller det er ris. Det er lidt forskelligt, hvad det er. Det er noget meget proteinholdigt og styrkende mad, som gør, at de også får ekstra energi. Og normale skoler her i byen, de stopper faktisk 1. Der går børnene hjem, fordi det er så varmt. Og det har vist sig, at mange af de børn, som kom, for eksempel helt nye børn, som måske kom fra en anden skole med meget dårlige point i skolen, de er bare vokset, de er bare kommet helt højt op igen, på grund af, at de får det her kosttilskud. Så det er en stor del af planen også, det er at hjælpe børnene, så de får en god start